Man skal lege og eksperimentere, men man kommer nok ikke udenom at dumme sig, når man sådan kaster sig ud, og man prøver ting af. Vi blev enige om, skal vi ikke gøre et eller andet? Så tog vi noget skolekridt, og så skrev vi det her ude på vejen. Fredagsbar kl. 17 kommer du. Så siger jeg, hey, Jørgen, vi holder lige noget fredagsbar. Har du lyst til en øl? Siden den her dag her, hver gang jeg skal bruge et eller andet til at klippe hækken eller et eller andet, det er Jørgen, jeg går over til. Det er ret fantastisk, at der altså på den måde kunne komme kontakt, simpelthen ved, at vi lavede nabobar. Nogle gange er det nogle underlige ting, der skal til. Jeg synes, det har været mega spændende. Det der med at forsøge at gøre noget flink hver dag, forsøge at tænke positivt, det skal vi være bedre til. Vi lavede sammen med sociologer fra Københavns Universitet, der lavede vi det, som vi kaldte en flink nationalmåling. Hvilken effekt har det på os, når vi beslutter os for at udføre en flink handling hver dag? Vi havde lige knap 1000 danskere med. Cirka halvdelen af dem, de kom i flinkgruppen. Der var en ung kvinde, som svarede tilbage. Jeg var kommet ind i Netto, og dernede ved køledisken, der står der en ældre kvinde. Hun er ikke særlig høj, og så hjalp hun lige med at tage den her dåse yoghurt ned. Så det er jo ikke noget med at redde børn ud af brændende biler. Det er jo virkelig en relativt små ting, hvor vi bare lægger mærke til, hov, der er måske en, der lige har brug for hjælp her. Jeg synes, det var helt vildt inspirerende. Den energi, han viste på scenen. Man bliver sådan helt motiveret til selv at komme op på stolen og gøre noget med det samme, synes jeg. Vi er ude at løbe mandag morgen, og så når vi er færdige med at løbe, så tager du så din højre sko af, og så rækker du den til mig. Og så siger vi ses på torsdag, onsdag aften. Jeg kommer ikke til at kunne løbe i morgen, jeg kan slet ikke overskue lige nu. Så kommer jeg til at tænke, gud nej, det kan jeg jo ikke. Jeg har jo din højre løbsko. Så det her med at sætte rammer i virkeligheden og have forpligtende fællesskaber, faktisk noget, vi plejer at være ret gode til her i Danmark. Det er jo faktisk det, der betyder, at jeg så møder op torsdag morgen. Flinkgruppen, de indrapporterede 38% mindre vrede, brok og irritation. Hvis man som udgangspunkt simpelthen har 38% mindre af den slags, fordi man altså har tænkt på andre mennesker. Det er der ved at tage med. Og med det, tusind tak for, at jeg måtte komme og være med i aften. Tak til jer. Tak.